Der er faldet drastisk. Hvad laver vi nu, Elsa? Jamen, vi er blevet nødt til at køre ind til siden her. Vi er næsten helt inde i Yosemite. Men det havler og regner voldsomt, lyner og tordner. Og vi lige kører forbi et område, hvor store klippestykker nærmest er væltet ned på vejen. Altså, man kunne gå ud og flytte? Nej, man kunne nemlig ikke flytte dem. De var så store, som vi ikke kunne flytte dem. Der lå en kæmpe blok midt på vejen, så du måtte helt over i den modsatte side af kørebanen, tæt på kanten, synes jeg, for at komme forbi den der kæmpe sten, der var. Og så var der alle mulige andre lidt mindre klippestykker. Ja. Så nu holder vi her og venter lidt, fordi vi har ikke lyst til at få en klippe i hovedet. Okay. Og så må vi jo håbe, det stemmer lidt af, for ellers så bliver det nok en lang nat her i bilen. Ja, det gør sgu nok. Ja. Men vi har nogle gode badehåndklæder, vi kan pakke os ind i, så vi ikke kommer til at fryse, tror jeg. Ja, det skal nok godt. Vi har masser af benzin. Og masser af benzin, så vi kan holde os varme. Ja. Og vi har müslibar og chips og vand. Så det skal nok også gå. Så vi dør heller ikke af sult. Nej, vi kan altid skyde en bjørn. Og vi skyder en bjørn, ja. Den kan få en klippe i hovedet. Vi starter pjat med den. Det er godt. Skal vi se, om vi kan komme videre? Ja, det er jo op til chaufføren, hvad han vil. Det vil jeg ikke bestemme. Vi prøver sgu. Okay. Hej. Hej. Velkommen til Yosemite. Er det nu? Vi er kommet til vores luksuriøse omgivelser, hvor familien er ved at gå til ro. Vi har haft mange diskussioner vidt omkring med det med de her små bamser, som der er så mange af herude. Og vi glæder os til, at vi kan opleve nogle. Else, hun hører fandt et småbjørn hele tiden. Før var det et barn, der skreg godt nok, men hvis man giver lidt pels på, så kan det godt lide, kan man sige. Så vi glæder os meget til at se, hvad det kan blive til herude. Jeg vil godt have lov til at lige vise, hvordan vi har indrettet os her. Jeg taler lidt sagte, fordi klokken er over 22, der skal være stille og roligt. Så, men vi har fået nogle meget luksuriøse omgivelser, så jeg synes, jeg vil lige have lov til at vise, hvordan det ser ud. Og man siger, lige foran os her, der ligger Josefine. Hun ligger her i en dejlig seng af den amerikanske hær. 1952. Her tæpperne er fra den amerikanske. Amalie, hun mener, at det er noget, som de har det bedre nede i Afghanistan. De har det i hvert fald betydeligt varmere, tror jeg. Amalie ligger herover. De har bestemt sig for at ligge med hovederne mod hinanden, fordi at hvis der nu skulle komme en lille teddybjørn og kigge på os, så mener de, at så er den nok ellers væk, hvis de ikke har hovedet op i hovedgaden. Det bliver vi kun slikket på fødderne. Det bliver kun slikket på fødderne, ja. Så har vi her, der har vi husets, selve omgivelsernes dejlige, det er sådan en lille hyldeværk-agtigt noget. Og det vil så siges, at det er første gang, det lykkedes os ikke at have nogen ting på gulvet overhovedet. Der ligger faktisk kun med Josefines tasker, hvis man lige går sådan her, så er den væk. Ellers har vi højst rent gulv, det har vi ikke haft før, fordi vi har 24 gange så meget plads. Jeg har husk lige det meget. Jeg over i hjørnet, der sidder Else. Hun sidder og læser. Du må ikke snakke. Far snakker. Far snakker. Far leger. Far optager. Og hun skal sove sammen med Josefine. Frederikke hedder hun. Ja. Fordi Josefine ligger her, og derovre det er Frederikke. Så jeg ved, det er Josefine, og det er Frederikke. Det er Josefine, Frederikke, og det er Amalie, hun ligger der, og det er Josefine, det er Frederikke, og det er Else. Og jeg hedder Sander. Ja. Og herover der skal jeg sove, og for enden af gangen her, der har vi så vores udgang, og se, der står simpelthen en opskrift på, hvad man skal gøre, når man på, hvad man skal opføre sig her. Det er der ikke nogen, der læser, for der er ikke nogen, der følger det alligevel. Så det er vores dejlige, se, det er luksuriøst omgivelser, simpelthen det er telt med træskelet. Og vi har lidt lige haft dejlige anekdoter om, dengang jeg far var spejder. Det er vores våde badetøj, det hænger op over Josefines seng. Og der vil alle blevet lagt mærke til, at jeg sagde, at det er nok rigtig navn. Vi har allerede en gør. Men det er ved at blive sent, og jeg vil godt benytte lejligheden til at sige tak for i aften. I morgen venter en interessant og spændende dag, så vi glæder os meget til. Jeg skal fiske, og vi skal ud og se nogle store træer, og vi skal hygge os, vi skal ud og se en masse ting. Ja. Så det bliver ganske fortrinligt. Tak for i aften, og sov godt og godnat.